Det er november, og vi har besluttet, at børnenes kalendergaver i år, de skal købes i forskellige genbrugsbutikker. Ja, så vi tager altså afsted nu ud for at besøge udvalgte af Red Barnets butikker, som jo har et kæmpe udvalg til børn. Så kom med! Så vi hoppede altså ind i den gratis app Trust Market for at finde ud af, hvilken Red Barnet butik, der lå tættest på os. Vi fandt ud af, at det var Red Barnet i Roskilde, og det er altså en af de butikker, hvor man selv kan lukke sig ind med MitID, hvis man kommer tidligt om morgenen eller sent om aftenen. Vi kom ind i butikken og se nu her, hvor mange fine ting de har. Red Barnet har gjort det super nemt for børnefamilier i år. De har simpelthen lavet en station i butikken, hvor der er udvalgt legetøj, der er perfekt til årets kalendergaver. Da min søn kun er 2 år, er jeg altså på udkig efter adventsgaver til ham. Og der finder jeg blandt andet den her fine dinosaur. Og prøv at se den her arbejdsbil til altså kun 35 kroner. Betalingen gik super nemt ved at bruge MobilePay inde i butikken. Og så er vi altså afsted for at besøge den næste Barnets butik. Kan du gætte, hvor det er henne? Se med i næste uge.